Vis og forklar, hvad en sekant og en tangent er med hensyn til grafer. En sekant er en ret linje, der går gennem 2 punkter på en graf. En tangent det er også en ret linje, som dog kun går gennem et punkt. I punktet ligger det sammen med grafen, så at den følger grafen bedst muligt. Hvad er differenskvotient, og hvilken formel kan man bruge? Hældningen for en sekant er differenskvotienten. Det kan også siges som funktionstilvæksten divideret med h, hvor h så er højden. Formel for differenskvotienten. For at finde formlen skal vi bruge de 2 punkter fra en sekant. Denne formel kender vi fra at finde hældningskoefficienten a på en ret linje. Herved finder vi frem til funktionstilvæksten divideret med højden, og formlerne de ses her på skærmen. Hvad er en differenskvotient? Differenskvotienten er hældningen af en tangent i et givet punkt. Differentialkvotienten er x0 siges f-mærke x0. Sammenhæng med grafisk fortolkning. Differentialkvotienten er hældningen for en tangent. Hvad kan vi bruge differentialkvotienter til i dette projekt? Det kan vi bruge til at finde øjeblikshastigheden for et givet punkt i en rutsjebane. Vis eksempler på funktioner, der ikke er differentiale. Hvorfor? Vi kan ikke differentiere funktioner, der har huller eller knæk, da en tangent ikke må være lodret eller vandret.